Vi taler om tv-serien Friends, fordi der kommer et specielt afsnit, hvor skuespillerne mødes igen efter mænds sønner. I den forbindelse, der fandt vi ud af noget interessant, da vi holdt redaktionsmøde i morges. Og Frederik, du har aldrig rigtig set Friends. Nej, det har jeg ikke. Altså, det er jo nok planetens mest sete tv-serie overhovedet. Og derfor er det også ret vanvittigt, at du aldrig har den set. Jeg tænkte bare, vi vil bare lige teste, hvor store dine huller er. Fordi de er jo så stort, at man også, selvom man ikke har set det, så har man en idé om, hvem de der er med er, og karaktererne. Hvad hedder og... karaktererne, for eksempel? Der er en, jeg tror, der hedder Sui eller Zoe? Eller Chloe? Nej. Om jeg ved, der er en af skuespillerne, der hedder Jennifer Aniston. Jeg ved så ikke, hvad hun hedder virkelig i serien. Og jeg ved det kun, fordi hun lignede min dansklærer. Mums. Mums, hva'? Jeg forstår, du ikke havde tid til at se Friends. Der er bare lektiecafé. Ja. Så introvideoen er, hvor de bader i et springvand. Men det handler jo ikke om... Hvad hedder personerne, der er med? Du har sagt Zoe, og den er så tæt på, at det er næsten... Er det mand eller dame, mener du, Zoe? Mand. Nå, det er en mand. Nej, undskyld, kvinde. Okay, jamen, så kom vi længere væk. Ja. Hvad mangler vi mere? En, der hedder Jeff. Jeff. Zoe og Jeff. Og så ved jeg, at der er noget, der er en café, de ofte sidder på. Hvad hedder de andre? Der mangler nogle stykker. Vi har Zoe og Jeff. Hvad mangler vi så, Frederik? Jeg ved det ikke. Og så er der... Nej, er det Phoebe, hun hedder? Phoebe! Det er fuldstændig rigtigt. Det er hende, den lyshåret. Ja. Og er nogle af dem kærester? Ja, nogle det er der lidt uenighed om. Jeg ved ikke, hvor du står henne på, om man må være sammen med andre, når man holder pauser i et par forhold. Ingen eneste. Jamen, kom igen. Der er en, der gerne vil have til at hedde Chat. Chat, ja. Zoe, Jeff og Chat og Phoebe. Hvad med ham der, bartenderen? Overhovedet ikke. Han er tysker. Get. Han ligner lidt dig. Tysk navn. Det begynder med G. Jeg vil sige George, men det er ikke sådan tysk. Jamen, det er fint. Georg. Phoebe, Zoe, Jeff og Chet. Og tyske Georg. Det er fantastisk, Frederik. Tusind tak. Ja, selv tak. Det, man hører, er man selv. P3.